Jamen, jeg hedder jo Kenneth Sorensen, og jeg er instruktør på Kampen om Grønland, og også fotograf. Og den har jeg arbejdet på i 9 år. Og jeg hedder Vivi Nielsen. Jeg er skuespiller og grønlander, oversætter, alt muligt. Ja, så har du faktisk oversat hele filmen. Du har jo tekstet det hele, både det, der er kommet med, men også alt det, der ikke er kommet med i filmen, ikke? Ja, jeg må sige, at jeg er ret meget inde i filmen, men jeg kunne godt tænke mig at vide, det har jeg faktisk aldrig spurgt dig om. Hvorfor laver du den film? Altså, hvad fik dig til det? Ja, jeg har altid haft en stor fascination af Grønland. Og så var jeg på, skulle jeg på min nummer 2 isbrydere ekspedition til Nordpolen i forbindelse med, at Kongeriget Danmark gør krav på Nordpolen. Og jeg synes, det var lidt mærkeligt, man havde lige, Folketinget havde lige vedtaget selvstyreloven, hvor det er meget tydeligt for enhver, at Grønland er på vej mod selvstændighed. Men så ville man bruge et 3-cifret millionbeløb på at udvide Grønlands territorium. Og det synes jeg var lidt mærkeligt, når nu Grønland var på vej mod selvstændighed. Så jeg fandt frem til en grønlandsk kvinde, som både var meget stærk selvstændighedsforkæmper, men samtidig var meget bekymret for klimaforandringer og miljø. Og det var det, der startede det hele. Mm. Men Vivi, du bor jo i Danmark, har boet her i mange år, og er dansk gift, og dine børn er jo halvdanske. Mm. Men hvorfor er Grønlands selvstændighed så vigtig for dig? Jamen, jeg tror, det hænger sammen med, at jeg er nærmest flasket op med det. Altså, helt fra barnsben af, hvor vi hele tiden får sådan, fra forældrene og så fra familien, og hele tiden bliver punket på, husk nu din kultur, dit sprog, din identitet. Husk nu, hvor du kommer fra. Men kan man kræve det selvstændighed? Nej, jeg tror, det har noget at gøre med, at vi kan jo ikke sammenligne os med danskere. Altså, vi er jo for fanden et helt andet folk. Altså. Til næste år, der er det jo 300 år siden, at den norske missionær på vegne af den danske konge kom til Grønland. Og så er det 300 år siden til næste år, at Grønland formelt set blev en del af kongeriget Danmark. Ikke? Mm. Og det, man jo oplever, synes jeg, meget i Grønland, det er, altså der er den bevægelse, der hedder, vi vil gerne væk med det danske, for det danske element, deriblandt det danske sprog, har været med til at skubbe noget af vores oprindelighed væk. Mm. Der er jo rigtig mange grønlændere, jeg har mødt igennem tiden, i de 9 år, jeg har været i gang med kampen om Grønland, som fortæller mig, at de føler sig splittet mellem Grønland og Danmark. Mm. Og det er især dem, der har typisk er det jo en dansk far, en grønlandsk mor, ikke? Mm. At i Danmark, der er din skide grønlænder, ikke? Og så i Grønland, din skide dansker, ikke? Ja. Altså, hvor man virkelig føler, at man ikke har lov til at føle så at man hører til nogle steder. Altså, typisk så siger man, jamen, jeg er halvt grønlænder og halvt dansker. Så mødte jeg en, der sagde, jeg er hverken halvt grønlænder og halvt dansker. Jeg er helt grønlænder og helt dansker. Mm. Og så er der igen dem, der siger, det kan godt være, at min far er dansk, men jeg er 100% grønlænder. Og i øvrigt har jeg også noget dansk i mig. Mm. Altså, det kan være enormt svært at relatere til. Og det kan være enormt svært at forholde sig til det her. Og det interessante er jo, vi ser jo, at det er jo noget, vi også oplever i Danmark med for eksempel dansk pakistaner og dansk palæstinenser, eller som vi ser i hele verden. Hele den der ting omkring globaliseringen, hvilken betydning den har i forhold til, altså hvornår hører man til? Det er virkelig for mig, at kampen om Grønland, det er først og fremmest en historie, der handler om, hvad skal der til for at høre til? Ja. Hvornår er man rigtig prik? Hvornår er man rigtig grønlænder? Hvornår er man rigtig dansker? Hvornår er man rigtig amerikaner? Det er jo det, vi diskuterer i hele verden lige nu, ikke? Ja, lige præcis. Men det er jo også sådan en diskussion, som vi har været igennem. Altså, ja, vi var jo sådan nogle nærmest militaristiske grønlændere dengang, når vi ser sådan en grønlænder, der har glemt sit sprog, eller ikke er særlig god til, eller måske gebrokkent grønlandsk, så mobber man dem, ikke? Altså, hallo, du kan sgu da ikke kalde dig grønlænder, når du ikke engang kan sproget. Altså, sådan var snakken også der. Ikke? Og det er den jo stadig. Og det er den jo stadig. Altså, den bølger op og ned, ikke? Ja. Det gør den. Ja. Tror du på, at Grønland bliver selvstændigt en dag? Ja, det tror jeg. Jeg tror bare ikke, det lige nu. Og jeg tror heller ikke, det bliver på min levetid, desværre. For der skal meget til, før Grønland kan stå på egne ben. Altså, bare tænk på lige nu. Halvdelen af økonomien, den kommer jo fra et bloktilskud. Altså, hvordan skal man hente den så hurtigt, for at man kan klare sig selv? Den bliver svær, tror jeg. Men jeg håber det. Også fordi, jeg kan jo se,
rent uddannelsesmæssigt, og der er virkelig, virkelig mange stærke unge mennesker, som er i den grad på vej. Mm, mm. Så jeg tror på et tidspunkt, at det kan lade sig gøre, men jeg tror bare ikke, det bliver i min levetid. Jeg forstår så udmærket ønsket om selvstændighed. Jeg forstår så udmærket det der store behov for at sige, vi vil selv. Vi er trætte af, at vi har aldrig inviteret danskerne til Grønland. Vi er trætte af hele vores system, hele den måde Grønland bygger op på efter dansk forbillede. For vi er ikke danskere, vi er grønlænder. Og grønlænder er virkelig på mange punkter meget anderledes end danskere. Jeg forstår det til fulde. Jeg forstår klart ønsket om selvstændighed.